at knytte nogle bemærkninger til de første to foredrag. Fordi at, jeg ved ikke, om I er opmærksom på det, men det vi faktisk var vidne til, var en polarisering inden for fremtidsforskningen, som har været gængs de sidste 40 år, mellem en sådan mere datapræget måde tilgang til det, og så en, hvad der kaldes intuitiv fremtidsforskning. De her to metoder har ofte været i karambolage og i splid med hinanden, og ofte så vil den intuitive til en vis grad sige, at den er en modsætning til den anden. Jeg tror i virkeligheden, at de to ting afhænger af hinanden. Fordelen ved den dataprægede model, kan man sige, som vi har fået præsenteret her i det sidste foredrag, det er jo, at der er simpelthen nogle komplekse sammenhænge, som vi som mennesker ikke kan se, men som data simpelthen kan vise os. Så det er utroligt vigtigt, at vi har det. Det er også vigtigt, at vi har det som et grundlag at stå på, således at de ting, vi udsiger om fremtiden, har noget validitet. Med det sagt, så vil jeg også henvise til nogle pointer, som Henrik sagde, som man som fremtidsforsker i hvert fald, det tager tid at forstå, og derfor så vil jeg måske også pointere det her for jer. Netop det her med, at man kan ikke forudsige fremtiden. Da jeg startede for 10 år siden i det her felt her, eller det er i virkeligheden 15 år siden, så havde jeg en oplevelse af, jeg havde en ønske om, at hvis jeg var klog nok, hvis jeg havde data nok, så kunne jeg forudsige fremtiden. Og mine kollegaer, som har bedrevet fremtidsforskning i 30 år, de kiggede på mig sådan lidt sådan overbærende blik, og tænkte, ja, du bliver klogere. Og det er jeg heldigvis blevet nu, så nu kan jeg jo fortælle det her videre til jer. Det er først, når vi anerkender, at vi ikke kan forudsige fremtiden, at vi kan begynde at bruge de her data her, som vi bliver præsenteret for, og som du præsenterede så glimrende, at vi forstår, at det er i sammenhæng, at det hænger sammen. Det er først, når vi anerkender, at data ikke kan fortælle os om fremtiden, at vi kan bruge de data til at fortælle os noget om fremtiden. Og det virker måske lidt absurd, men det handler simpelthen om, at vi bliver nødt til ikke at være for overmodige, når vi arbejder med fremtiden. Jeg tror, at i forhold til de to andre oplægsholdere, så vil jeg tage en mere sådan praktisk indgangsvinkel. Det vil sige, meget af det har været meget teoretisk, kan man sige. Og så sige, men hvad er det, som gør, at når vi arbejder med fremtiden, hvad er det for nogle udfordringer, I står overfor? Hvorfor er det, at mange af de ting, vi gør, ikke virker, for eksempel? Hvad er det for nogle udfordringer, der sker? Der blev spurgt her, eller der blev nævnt for eksempel, at fremtidsforskning er meget i vælten i øjeblikket. Foresight er meget i vælten. Og det er det, fordi blandt andet EU har skrevet det ind i deres agenda. Hvis du arbejder inde på FP7 eller andre framework programs, så er Foresight en integreret del af det. Og det er blevet, fordi at europæiske politikere har nu erfaret, at vi har haft 9/11, vi har haft en finanskrise. Det er utrolig vigtigt for os at kunne forudsige noget, kan man sige. Det er den der politiske agenda, der er i øjeblikket. Og når man har været inden for det her felt i et stykke tid, eller man arbejder med kollegaer, som har været det, så vil man vide, at sådan var det også i 70-tallet. Og i 90-tallet, så dalede det lidt igen. Sådan er det også internt i virksomheder. Der kommer tidspunkter, hvor fremtidsforskning er meget i vælten, så går det væk igen. Det er ligesom innovationsforskning, ligesom kreativitetsforskning. Det er også koblet op på BNP. Og recession. Så vi ved, at det her er oppe i vælten, og vi ved også, at det vil, med tiden, så vil det glide lidt ud. Og jeg skal fortælle jer, hvorfor. Fordi det her det er en mekanisme, som gælder både eksternt, det gælder også internt i jeres egen virksomheder. Først skal jeg måske fortælle lidt om Instituttet for Fremtidsforskning. For dem af jer, som ikke kender os, så var vi startet tilbage i 1970-tallet, og vi er en uafhængig tænketank,
som blev oprettet af manden til højre, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Thorkild Christensen, som var den første OECD-general, og han kom tilbage med et ønske om, at dansk erhvervsliv, danske bedrifter, skulle have et fora, en tænketank, som i højere grad ville hjælpe dansk erhvervsliv, så det gik fra at være kortsigtet til at være mere langsigtet. Det var en del af den tid, der var dengang i 70-tallet. Meget en del af tiden at tænke i fremtiden. Vi startede, kan man sige, meget som man gør i Sverige. Vi startede og var et meget analytisk, datadrevet institut, og er sidenhen bevæget os hen i retning af mere sådan Henriks position, og er nu, kan man sige, mere en mix af de to positioner, kan man sige. Vi har til huse i Danmark, men har også klubber i Oslo og Stavanger og Bruxelles, og så har vi kontor i Sydamerika i 4 forskellige lande. Det vi beskæftiger os meget med, det er strategisk rådgivning, særligt for bedrifter. Men vi arbejder også for rådgivere og regeringer, og IMF, den europæiske kommission. Jeg var nede til et G20-møde her, og så rådgiver op til G20-møde her sidste år. Så vi rådgiver i mange forskellige sammenhænge. Og kan man sige, det vi fokuserer mere på, det er nok det jeg vil fokusere mere på, det er nok den praktiske del. Jeg vil starte med at så vælge og så omskrive det her spørgsmål, som jeg blev stillet lidt, og så komme tilbage til det. Spørgsmålet var, hvordan vælger man worst case? Og jeg vil måske starte med at sige, hvorfor gør vi ikke? Hvorfor vælger man ikke worst case scenario? Det indebærer, eller det skyldes, at der er en masse barrierer, vi møder i den proces, vi går igennem, når vi arbejder. Og jeg vil gennemgå alle de her barrierer, indtil jeg kommer tilbage til grundspørgsmålet, hvordan vælger vi så worst case scenario? Hvis man ser på det mest åbenlyse svar på spørgsmålet, hvordan vælger vi worst case scenario, så kan vi citere Herman Kahn, den første moderne fremtidsforsker, i hvert fald hvis man tager foresight-delen som en terminologisk distinktion, som startede i det amerikanske militær, og som senere gik over til Rand Corporation. Manden han startede blandt andet med at lave nogle publikationer omkring, hvad vil der ske, hvis der vil komme en atomkrig. Og på baggrund af det så viste han, at de kommandostrukturer, der var i det amerikanske forsvar, de var uhensigtsmæssige. Små episoder kunne eskalere, og det ville ændre verden, kan man sige, fordi vi kunne blive tvunget ind i en atomkrig, som ingen ønskede sig. Og på baggrund af det her, så blev det amerikanske atomforsvar, det blev så ændret. Og Herman Kahn, han lavede så en række publikationer, en række bøger, kan man sige, som senere inspirerede Pierre Werk fra Shell, og senere så gik det ind i forretningsverdenen, kan man sige. Det som Pierre Werk måske pointerer, som jeg synes er rigtig vigtigt at have med sig, det er, at scenarier er kun vigtige, giver kun mening, hvis det ændrer din opfattelse af verden. Fordi, og det der er vigtigt at forstå i den sammenhæng, det er, at når man møder kunder, når man møder folk, som skal arbejde med scenarier, så vil de have en særlig forståelse af, hvordan verden ser ud. Det er helt normalt. Det har vi alle sammen. Vi har en sådan ret entydig forståelse af, at verden i fortiden, det er en, og så er fremtiden jo også en fremtid. Og vi har meget svært ved at forestille os alternativer til den umiddelbare fremtid, som vi forestiller os. Det her med at lære at tænke det utænkelige, det kræver 2 ting. Det kræver tid,
Og ofte, hvis man arbejder med emergency management eller redningstjenester, så har man en gang om året, så har man en workshop, og så finder man ud af de her warnings, som der kan være, eller de her worst case scenarios, og så går man tilbage og laver det job, som man ellers plejer at lave. Man skal også lære sig, kan man sige, at tænke worst case. Det er simpelthen noget, man skal lære, og det er utroligt svært. Og jeg kan måske give jer et eksempel her fra 9/11. Altså, da jeg jeg blev ringet op af min svigermor en morgen, og hun sagde, at der skete noget forfærdeligt i New York. Så jeg tændte fjernsynet, og det jeg så, det var en røg over New York. Og jeg kunne ikke rigtig se, at der var ikke rigtig nogen på det tidspunkt, som kunne fortælle, hvad der var sket. Så man sad og kiggede på det og tænkte, det var da pudsy. Og så lige pludselig kommer der fly flyvende og brager ind i det andet tårn, og man tror, det er løgn. Altså, og det, der er så underligt, det er, at man sidder og observerer noget. Man sidder med sine egne øjne og ser det. Men man kan ikke forstå det. Man tror, man sidder og ser en film. Altså, jeg sad og tænkte, det var som om, man levede i en parallel virkelighed. Der er noget, som er fiktion. Der er noget, der er virkelighed. Lige pludselig var du i et sammensmeltet univers, hvor de to ting var identiske. Og man tænkte, det kan jo ikke være virkeligheden. Så forestil jer, hvor svært det er at tænke i et sådan scenarie. Forestil jer så, hvor svært det er at komme op til sin overordnede og præsentere en rapport, som viser det her scenarie. Det er komplet umuligt, fordi du kan slet ikke forestille dig, at det kan ske. Vi ved faktisk, vi har en idé om, hvad responsen vil være på sådan her. For det første, så vil man blive anklaget for at være en alarmist. Man vil blive set på som værende utroværdig, fordi scenarier skal altid være troværdige, og det her, det er usandsynligt. Man vil betvivle vedkommendes kompetencer, når han kommer op og siger det. Og man vil selvfølgelig også stille det grundlæggende spørgsmål, er jo klar, hvor meget det koster, hvis vi skulle sikre os mod det her. Det her er parallelt til nogle systemer, som vi kender inden for innovationsmanagement. Vi ved fra inden for innovationsteori, både NCR og Harvard har undersøgt det her, at hvis du har en idé, og du skal levere den videre, så er der en first-hand takeover. Det vil sige, at han fortæller det her til vedkommende, og så skal han tage videre i den her organisation. 90% af idéerne, det bliver fjernet her. Så er der 10%, der går videre. Og vi ved, at de går kun videre, hvis de bliver backet op af seniorer, der har troværdighed, der tidligere har kommet med nogle wild statements, men som havde ret. Det, som Innovators Dilemma handler om, det er, at den slags idéer kommer aldrig frem. Fordi at selve mekanismen internt i en organisation gør, at de sorterer dem fra. Det betyder så, og det der blandt andet Harvard University Clayton Christensen har arbejdet med, det er, at hvis du skal have et avancement internt i en organisation, så skal du ikke komme med den her slags ting. Det er uhensigtsmæssigt for din karrierevej. Du skal komme med informationer, som giver mening i forhold til den konsensuskultur, der er omkring, hvad der er sandsynligt og troværdigt, fordi så er du selv troværdig. Jeg kunne forestille mig, at det her også i nogen grad gør sig gældende inden for redningstjenesten. Og grunden til, at jeg kan forestille mig det er, fordi jeg selv har arbejdet med det. Jeg selv har oplevet det. Man er underlagt et konformitetspres, som gør, at de her wildcards, de er svært tænkelige. Og derfor er vi ikke særlig vel forberedt på det. Grunden til, at det er sådan, at vi er mennesker, og vi ikke agerer som statistikere, det er i virkeligheden, at vi er mindset sådan rent kognitivt i vores hoveder. Vi har 2 måder at gå til information på. Den ene er, at vi siger til os selv, sådan igennem rules of thumb, som du også sagde, rules of thumb, hvor mange gange er det her sket før? Hvis det ikke er sket før, så kommer det heller ikke til at ske. Det er vores argument. Primært argument.
det ikke er sket før, så sker det heller ikke her. En anden version af det argument, det er, hvis det ikke er sket her i det her land, så sker det heller ikke før. Det kan godt være, at det er sket andre steder, men ikke her. Der blev refereret til 22. juni eller juli, hvor man kunne sige det samme. At det har sket i Finland, det er sket i USA, Canada, det er sket i rigtig, rigtig mange steder. Det er ikke sket i Norge, ergo kommer det ikke til at ske her. Okay? Det er, hvad vi kalder the availability heuristics. Den anden del af det her, det er the simulation heuristics. Hvis du først overhovedet tror på, at det kan ske, så går du over i et andet mode. Og det handler om, hvordan kan vi tage den viden, vi har, og så pejle den sammen. Altså, ved 9/11 for eksempel, så kunne vi sige, vi ved fra de rapporter, der er lavet, fra de afhøringer, der er lavet af terrorister, at der er et ønske om at lægge 9/11, eller de 2 Trade Towers ned. Så sad jeg i jeg arbejdede for en kunde, og så sad jeg og gennemgik nogle gamle random-rapporter. Det var helt absurd at læse afhøringen, som var lavet før 9/11, hvor hele planen stod. Altså, alt stod der. Du kunne lige så godt have skrevet det efter 9/11, men det var før 9/11. Så viden ligger til stede. Det, der så sker, det er, så kobler du det op med en anden viden, som er der nogen, som har fløjet et stort fly ind i en stor bygning? Nej. Havde der været det, så havde vi sammensat de 2 vidensdomæner, og så havde vi sagt, så kan det godt ske. Fordi der ikke er det, så kan vi ikke forestille os, at det her kan ske. Det her det er en grundlæggende barriere, som vi har i virksomheder, vi har det hos jer, vi har det hos mig, vi har det alle sammen. Og vi må aktivt søge og modvirke den her barriere, fordi ellers kan vi ikke lave vores arbejde. En anden væsentlig barriere, kan man sige, det er, hvad man kalder the expert problem. Igen citerer Herman Kahn her. The more expert, or at least the more educated a person is, the less likely that person is to see a solution when it is not within the framework in which he or she was taught to think. Vi er boksesat i vores hoveder. Ikke? Vi har en boks inde i vores hoveder, og alting, der går uden for den boks, det kan vi ikke lide. Det gør os utrygge som personer. Det sker rigtig ofte. Jeg vil sige, jeg kan komme med et eksempel. Jeg arbejdede for en kunde en gang, hvor en kunde som jer, hvor vi lavede et klassisk red team. Red team, det er fra militæret, hvor man forsøger at angribe sig selv. Man forsøger at tage den viden, man selv har, for at blotlægge fejl, mangler og ramme sig selv. Hvad kan vi gøre? Hvis jeg var mig, hvordan vil jeg så lægge min virksomhed eller organisation land ned? Og vi kom så frem med en række forskellige scenarier. Vi havde en Delphi bagefter, hvor eksperter skulle vurdere usikkerheden på det her. Vil det kunne lade sig gøre? Var det sandsynligt? Bla bla. Det, der var resultatet, var selvfølgelig, at der blev skåret rigtig meget ned. Rigtig mange af de der vilde tanker, som vi havde med, de blev skåret ned. Nogle var formentlig fornuftige nok, men der var nogen, som vi sad lidt, det her, det skulle have været med. Og dengang, der var jeg var yngre, kan man sige, og det var eksperter, og jeg havde stor tiltro til de her professorer, kan man sige. Men efterfølgende, så 2 af vores scenarier, de har rent faktisk sket i virkeligheden. Det viser bare, at vi er mindset til at så tænke inden for den her boks, og vi kan ikke lide at tænke uden for det. Så det skal vi også sikre os på. Sikre os, og at vi arbejder mod den her måde at tænke på. Out of the box thinking. Bare for at give et eksempel på, hvor grelt det her kan være. Hvis vi ser på finanskrisen, så selv efter at Lehman Brothers de kollapsede, og vi havde overskrifter som det her, Lehman collapse and shocks waves around the world, så troede kan man sige, de amerikanske økonomer, de troede stadigvæk, at der var mest sandsynlighed for en vækst i USA.
Der var kun 3%, som de mente at sammenlagt kun der var en 3% chance for en recession. Deres ændring af deres forecast for året forvejen var marginalt ændret. Okay? I virkeligheden så skete der jo det, at de fik en minus 4% BNP-salg. Det fortæller os, det er, at når vi først har udtrykt noget, givet udtryk for en usikkerhed, så er det utrolig svært for os at ændre den. Hvis I nogensinde har fået et telefonopkald fra en sælger, hvis det er en god sælger, så vil han sige til jer, kan du godt lide det her? Har du lyst til det her? Har du oplevet det her som positivt? Og hvis du svarer ja, så har han dig. Fordi at du vil opleve dig selv som useriøs, hvis du siger nej til det næste spørgsmål. Det er en mekanisme, man bruger inden for salg, fordi den er i vores hoveder. Og det er en mekanisme, som vi skal passe meget på med, fordi at når du først har sagt noget, så er du meget svært ved at ændre det. Jeg har meget svært ved at ændre og lære dermed af vores fejl. En anden udfordring, kan man sige, og der vil jeg tage et eksempel fra instituttet. Vi har gennem siden 2003, 4 stykker, så holdt vi nogle seminarer, der hed What's Up? Så hvad sker der næste år? Og i 2005 så havde vi et, der hed Bolighysteriet fortsætter, et naturligt leje, eller boblen brister. Og vi havde gennem 3 år, så havde vi gået og sagt, jamen det her, det går ikke. Boblen brister. Og så spurgte vi så, og det var primært bankfolk, der var til stede, så spurgte vi så, hvad er sandsynligheden for, at det fortsætter? At boligpriserne vil stige? Jamen næsten 80% mente, at de vil stige mellem 0 til 10%. Hvis man ser på det her, på hvor højt man var gået op, eller hvor højt man var gået op her, så var der al mulig grund til at tro, at det her, det var en boble. De havde faktisk ret. Den fortsatte. Men året efter, så kollapsede den. Sjovt nok, det var det samme år, hvor vi så ikke sagde noget mere. Fordi nu havde vi sagt det 3 år i streg. Og så tænkte vi, nej, nu stopper festen. Nu holder vi vores kæft, fordi at vi har taget fejl så mange gange. En anden udfordring, det er jo, at vi har en tendens til den gamle Cry Wolf, ulven kommer problematik, ikke? Som I sikkert kender. Peter, er det Peter og ulven? Er det den? Ja. En anden udfordring, som vi har, som er, kan man sige, en lidt anden karakter, det er datatolkning. Hvis vi ser på Fukushima i Japan, så kan man jo af alle mulige grunde være overrasket over, at man ikke kunne se det her. Men det afhænger lidt af, hvordan man tolker data. Og det er jo ret væsentligt. Hvis du ser her, der har du Richterskalaen i det område i Japan. Og du har så 2 valgmuligheder. Du kan køre den videre, en klassisk Richterskala, eller du kan køre den ned her i, hvad man kalder en fitted curve. Sådan her. Det giver en markant forskel i forhold til sandsynligheden. Afhængig af, om man bruger den ene eller den anden, så er der chancen 1 til 300, eller 1 til 13.000. Chancen for, at det kommer i år, er 1 til 13.000. Det er meget, meget, meget lille. Men chancen på 1 til 300, det er ret markant. Så hvordan vi bruger, hvordan vi tolker vores data, er utrolig vigtigt i forhold til, hvordan vi så bagefter skal rydde op efter os. Det, der måske også er særligt interessant i den her sammenhæng, det er, at man bruger data, som kun går minimum 100 år tilbage. Men når vi har et tidsspænd, der løber langt, langt længere, så kan man i hvert fald stille spørgsmål ved, om det overhovedet er en seriøs måde at gøre det på. Vi ved faktisk, at der er geologisk data, som viser, at der har kommet en tsunami der tidligere. Igen, datatolkning er noget, vi hele tiden skal passe på med. Usikkerhed. Jeg vil sige, nogle gange så bliver jeg sådan spurgt om de helt
de voldsomme, kan man sige, store events. Extinction level events, er det noget, vi skal fokusere på i risk generelt? Og mit svar er generelt nej. Det kan vi ikke gøre noget ved alligevel. Så har vi Teotihuacan, altså The End of the World as We Know It events, kan vi heller ikke rigtig gøre noget ved. Eller så er det de her epokale wildcards, den kan vi i nogen grad fokusere på. Men for langt de fleste mennesker, for langt de fleste instanser, så er vi nede og så tale en risk matrix, hvor vi skal fokusere på usikkerheder. Men de her usikkerheder, de forløber så langs en akse, som klassisk impact usikkerhedsakse. Vi skal bare være opmærksom på, at al forskning viser, at den usikkerhedsakse, når vi beder folk om at sætte et estimat for, hvor usikkert det her er, så er deres estimering er overvejende grad fejl. Der er et så stort spænd, eller der er en compression, at vi skal jo være utrolig opmærksom på den her problematik, når vi stiller det spørgsmål. Og det skyldes blandt andet mange af de ting, som jeg tidligere har nævnt. Vi skal passe på overtro, og nu, når jeg taler om overtro, så taler jeg så om en ny form for overtro. En overtro på modeller. En overtro, som kan være nok så destruerende. Fremtidsforskning, kan man hævde, startede som et udtryk for et ønske om at skabe andre og bedre modeller end den der klassiske ekstrapolation. Hvis man ser på en klassisk ekstrapolation, så kan man se, at det her citat er komplet absurd. Men hvis man, nu kan man så sige, vi er jo blevet klogere. Vi er jo blevet meget klogere. Selvfølgelig er det her absurd, det gør vi ikke mere. Men hvis vi ser på blandt andet finanskrisen i USA, så beregnede man, baseret på, hvordan huspriserne havde været i USA tidligere, at der var en 0,12% chance for, at den finanskrise kunne finde sted. Der var en 0,12% chance for, at credit default obligations kunne defaulte. Hvis man ser på, hvordan det har foregået i Japan, i Europa, andre steder, så er det helt absurd. Det svarer til, at du siger, jamen chancen for, at der sker en recession i år, det er, det sker en gang hver 833 år. Ja? Men der er sket rigtig mange recessioner i bare de sidste 100 år. Så det, at man kan lave den her slags modeller og komme op med sådan nogle absurde tal, er dybt problematisk. Vi skal i hvert fald passe meget, meget på, at vi ikke har fuldt lid til de her modeller. Og det, jeg indledte med at sige, det er, at i den her konflikt, der er mellem fremtidsforskningen, sådan datadrevet og den mere intuitive, så den intuitive går ind og siger, modellerne er det ståsted, vi bliver nødt til at have, fordi ellers er der opsondt at sige noget om noget som helst. Fordi vi skal have data. Vi skal også vide, at vi skal passe på med, hvad de data siger til os. At vi ikke tror, vi kan forudsige fremtiden. Et eksempel på en anden sådan model her, også overtro på model, det var, hvis man ser på The Grand Forks River her sidste år, hvor der var en flood prediction på 16 meter. Problemet var bare, at hvis man ser på den her prediction statistisk set, jamen så kan vi se, at the margin of error, fejlmarken, den var på en plus minus 3 meter. Men fordi man troede, selvfølgelig, jamen modellen siger det her, så må det være rigtigt. Så er det fint. Så skal man passe meget, meget på. Ellers er det, man ender i problemer. Vi skal også passe på konsensuskultur. Hvis jeg nu sagde til jer her, at jeg tror ikke på klimaforandringer, så vil I med det samme bryde jer meget mindre om mig. Jeg tænkte faktisk på at så starte med det, bare for at provokere jer lidt. Og det vi skal passe på med, det er, at når der er skabt en konsensus, så er den også værdiladet. Som jeg sagde, jeg var blandt andet nede sidste år, og så rådgive den sydkoreanske regering op til G20-møde omkring klimaforandringer. Og det min opfattelse har været, det er, at klimaforandringer finder sted.
Men det, jeg har observeret ved mig selv, det er også, at det er næsten blevet en tro. Så hvis der er nogen, der siger det modsatte, så siger jeg i mit hoved, jeg siger ikke højt til dem, men jeg siger det i mit hoved, jo, men de argumenter, du har, er jo også betalt af olieindustrien, betalt af kulindustrien. Så derfor er dine argumenter ikke vigtige. Det skal passe meget på med. Jeg oplevede det i mig selv, og så tænker jeg, det her, jeg er ikke fremtidsforsker, hvis jeg nægter at tro på, at de andre kan have ret. Fordi der er så mange gange i historien, at en konsensus er etableret, og vi har fundet ud af, at det er forkert. Og jeg har talt med mange økonomer, og også nogle af verdens bedste økonomer, som ikke tror på klimaforandringer. Og når jeg hører deres argumenter, så må jeg langt hen ad vejen give mig ret. Til en vis grad. Hvis vi ser på, hvordan økonomer har fremskrevet de sidste rigtig mange år, så har de i udpræget grad taget fejl. Det er meget, meget svært. Bernanke, han blev citeret her sidste år, eller kom en journalist op og sagde, jamen, hvorfor skal vi overhovedet høre på dig? Fed har ikke haft ret en eneste gang. Hvorfor skal vi jo lytte på dig? Hvor efter han siger, jamen, det, at jeg aldrig har haft ret, er jo ikke en grund til at tro, at jeg ikke har ret i år. Men det, jeg mener med det her, det er, at når vi oplever i os selv, at vi er umodtagelige over for modargumenter, så er vi umodtagelige inden for de grundprincipper, som gælder videnskaben. Netop, at vi bliver nødt til at have respekt for andre. Så jeg læste mig ind på det her, og jeg fandt ud af, at inden for vand, for eksempel, så sidder der eksperter inden for klimapanelet, som er eksperter i cykelhjelme. Både Japan og Rusland havde trukket sig ud af IPCC. Den svenske ekspert på vand havde trukket sig ud, fordi han syntes, det var blevet politiseret. Der er masser af udfordringer internt i IPCC. Der er masser af ting, som er problematiske. Men med det sagt, så er jeg stadigvæk tilhænger af klimaforandringer. Men jeg oplever bare, at jeg er tilhænger af klimaforandringer på et mere informeret basis. Og nu kan jeg, i hvert fald for mig selv, sige, at jeg er det, samtidig med, at jeg har respekteret, og jeg har lyttet til, hvad modstanderne har at sige. Og grund til, at jeg er det, det er ikke fordi, jeg tror, at vi kan forudsige, om omkostningerne i klimaforandringer bliver så høje, eller hvor meget temperaturen stiger. Vi var selv en del af The Limits to Growth, Instituttet for Fremtidsforskning, back in the day, og gik ud af The Limits to Growth, fordi vi mente, at det, vi lavede, var forkert. Og det var forkert. Men det samme gælder der. Jeg tror ikke på, at de kan ramme det der. Altså, og det er min erfaring som fremtidsforsker fortæller mig, jeg tror ikke på, at det der, det er troværdige scenarier nødvendigvis. Men det samme betyder så også, at bare det, at det er en mulighed, betyder, at jeg bliver nødt til at så benytte mig af the precautionary principle. Det, at det er en mulighed, gør, at jeg bliver nødt til at tage den bedste af alle valg. Og det er det handler om i fremtidsforskning. Det er at åbne op for muligheder. Og der handler det om at sikre sig bedst muligt. Det er det, scenarier gør. De stresstester forskellige valg. Og derfor, så hvis vi har de her scenarier her, jamen, så giver det mening at så investere de her økonomiske ressourcer i at forhindre det, fordi at downside er så meget større. Kort. Når vi taler om risk, skal man sige, så skal vi også huske på, at vi ikke er upolitiseret. Hvis vi ser på riskopfattelse, det er så en gennemgang af de forskellige klimamæssige tiltag og hvad der er sket på verdensscenen. Men det, der er interessant, det er, at klimaforandringsopfattelsen var rigtig stor, dengang Katrina ramte. Da arbejdsløsheden så kom, så røg den ned. Og jeg har lavet en anden graf faktisk, som viser, at der er en total koalition i USA mellem arbejdsløshed og folk, der tror på klimaforandringer. De er negativt korreleret. Totalt negativt korreleret. Det vil sige, at de mennesker, de politikere, som fokuserer på klimaforandringer, er altså også prisoners
fange af nogle helt andre faktorer, blandt andet arbejdsmarkedet. Risiko er på ingen måde værdineutral, og det kan vi blandt andet se, da 3 Mile Island skete. Det her, det var et meget, meget lille uheld. Hvis vi forestiller os, hvis vi sammenligner med, hvad der er sket inden for olieindustrien, af dødsfald inden for kulindustrien, det er langt større og langt mere omfattende. Problemet med 3 Mile Island, det var, at det kom inden for 3 uger af The China Syndrome. Så den kollision skabte bare en total negativ atmosfære omkring det her. Det faktum, at de skete, det sammentræf, det havde en enorm påvirkning på den amerikanske atomkraftsektor. Igen, det er ikke værdineutralt. En anden ting, det er, at vi skal passe på med proportionsforvrængning. Hvis vi ser på Katrina i USA, så har vi en oplevelse af, at det her, det sker ikke herhjemme. Det der, det er mega stort, og det er usandsynligt. Det, der er interessant at se på, det er jo, jamen, hvis det skulle ske herhjemme, og hvis vi skulle sammenligne det, så skulle vi sammenligne det i forhold til GDP. Hvad er konsekvensen? Når vi gør det, så kan vi se, at Gudrun, som ramte for et par år siden, er præcis lige så stor, som Katrina var i USA. Men vi tænker det ikke sådan. Men sådan er det. Så sidst, for at svare spørgsmålet, som jeg startede ud med, hvordan vælger man worst case scenarier? Man går igennem alle de her barrierer her, er opmærksom på alle de udfordringer, vi møder, når vi skal lave de her scenarier. Og sidst ende, når vi så har flere forskellige typer af scenarier, det har vi jo ofte, så bliver vi nødt til at tage et valg, for vi kan ikke altid arbejde med dem alle sammen. Sådan er vores omkostning ofte. Og der går man ind, og så tager man gerne et scenarie, som kan brede sig ud over så mange andre typer som muligt, for det giver den største mulige læring internt i organisationen. Jeg giver et eksempel her med British Airways. De lavede et scenarie, som hed fald i turisme. Folk, de flyver ikke mere. På baggrund af det scenarie, så lavede de en contingency plan, som betød, at de havde fyringslister, de vidste præcis, hvordan de skulle allokere ressourcer, hvordan de skulle agere, når det skete. Når 9/11 så indtraf, som var noget helt andet, men den havde samme konsekvens, så kunne de trække den plan ud og bruge nøjagtigt den samme plan. Så jo et scenarie, du har jo ofte, når vi laver et scenariekryds, så har vi jo ofte, hvis man arbejder med 2x2, så har du et krydsscenarie, ikke? Og så vil du have nogen, som pejler ind i et område, og hvis der er flere, som kan man sige, overlapper, så handler det om at så tage et af dem, som overlapper, fordi der er mest mulig læring, som dækker de andre også. Det er i hvert fald i forhold til den praktiske del af, hvordan vælger man worst case scenario. En hensigtsmæssig måde at gøre det på. Og med det, så er færdig. Kom nu. Ja. Undskyld. Jeg beskæftiger mig ikke med Higgs-boson, for det gør min kollega, som er astrofysiker. Må sige, og det vil ikke have nogen større konsekvens for mit arbejde, kan man sige. Så nej, det gør jeg ikke. Ja. Ja. Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Det tror jeg ikke, der er. Der er... jeg vil gerne dele spørgsmålet op i to, eller svaret op i to. For det første så har fysikere en kæmpe, kan man sige, de beskæftiger sig i et felt, hvor ingen andre kan være med. Det vil sige, vi har en tiltro til dem, som værende de her særlige mennesker, som kan noget helt særligt, som vi andre ikke forstår alligevel. Altså, de fleste af os har stadigvæk en newtoniansk forståelse af verden. Hvis jeg taber det her glas på gulvet, så falder det ned. Det er tyngdekraften. En fysiker vil sige, at tyngdekraften, det er sollys, der svinger i 5. potens. Det vil sige, at vores forståelse af verden er vidt forskellig. Men jeg tror, at, og det går for at tage parallellen til fremtidsforskning, kan man sige. Popper, han slog fremtidsforskning ihjel i 43. Og det gjorde han, fordi han sagde, at det er ikke naturvidenskab. Og man kan ikke forudsige fremtiden, forudsige noget som helst, fordi det følger ikke naturvidenskabelige lov. Det kan en fysiker, for det ligger inden for deres felt, kan man sige. Hvis du forestiller dig klimaforandringerne, så er klimaforandringerne, det handler om menneskelige valg. Det vil sige, det handler om, hvor meget du og jeg vil konsumere af forskellige ting. Det handler om, hvordan verdenstraden vil agere, hvor meget vil Kina købe. For eksempel, vil det gå over til coal to liquid i højere grad? Hvordan kommer shale gas til at påvirke den overordnede sammensætning? Vil EU og Rusland, vil deres gaspolitik ændres? Det har en påvirkning på klima, kan man sige, agendaen. Så det er politiseret, og den er ikke naturvidenskabelig, kun naturvidenskabelig forankret. Det er Higgs-partiklen. Der er ligegyldigt, hvad det siger i EU, så er der stadigvæk en Higgs-partikel. Ja. Ja. Mm. Mm. Ja. Mm. Ja, men vi er bare ikke enige om kompleksiteten. Ja. Mm. Altså, Higgs er jo meget mere simpel i den forstand. Der er forskel på et komplekst system, som er et stort system. Og hvis vi taler om klimaforandringerne, så er det jo et stort system. Jeg tror ikke, der er særlig mange, der betvivler, jeg betvivler i hvert fald ikke, at CO2 har en påvirkning på klimaet. Men det, jeg betvivler, det er, hvor bastant vores beregninger, at det kan være. Mm. Det gør jeg heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Det gør jeg ikke. Nej. Jamen, det gør jeg ikke, fordi det er jo kan man sige, det er jo forudsætningen, kan man sige. Det, som jeg stiller spørgsmålstegn ved, det er for eksempel, da Romklubben gik ind og så forsøgte på at så tale om, vi har det også nu, vi taler om ressourceproblematikker. Ressourceproblematikker, det handler jo om, vi siger, at der bliver mangel på fødevarer. Og hvis vi ser på, hvordan fødevareproduktionen har udviklet sig, så har den vokset med 3% per år de sidste 50 år. Eller siden Norman Borlaug i hvert fald lavede sådan en grøn revolution. Nu er den så ved at falde til 1%, som skaber et kæmpe problem. Og så siger vi så, at i 2050, så vil vi mangle 70% af vores fødevareforsyning. Men det afhænger jo af, om der kommer en ny investering. Så det er de menneskelige valg, og det er det, som kan være problemet. Hvor meget kommer den amerikanske økonomi til at vokse? Hvor meget kommer den kinesiske til at vokse? Det er et problem. Plus at metangassen, der ligger i det tidligere Rusland, altså der er så mange faktorer der, som hvis kompleksitet er så stor,
at jeg mener, at det er mere komplekst end Higgs-partiklen. Så både på den naturvidenskabelige, men også på de politiske ting, er det et meget stort system, og er meget svært at arbejde med. Så til det, så vil jeg måske også lige lave en parallel til et spørgsmål, du lavede lige før. Du sagde et eller andet ting om, du spurgte om data. Er det sådan, at du spurgte min svenske kollega her omkring, hvordan folk de agerer på data, om det her det er noget, de lytter efter. Og min erfaring i hvert fald, det er, at så længe man har data og fremskrivninger, så hører folk rigtig godt efter. Fordi tal har en magisk magi. De magiske, de beviser af sig selv et eller andet. Hvorimod, at hvis man er mere intuitiv omkring sin gennemgang, og siger, jamen der kan komme 9/11 eller sådan noget. Hvis det ikke er beregnet modelleret, så er der langt mindre tiltro til det. Og det jeg måske forsøger at påpege her, det er, at vi skal nok ikke kun have tiltro til den matematiske model. Det er at modellere ting. Verden er mere kompleks end som så. Fordi ellers laver vi hybris. Vi tror, vi er for kloge, og det gjorde vi også i 70-tallet. Vi troede, vi var så skide kloge, og det fandt vi hurtigt ud af. Det var vi ikke. Ja. Og en ting, jeg vil gerne lige... Jeg er ikke imod klimaforandringer. Det var mere provokation end...